gå på et innovativt gymnasium, fordi det er meget gruppeorienteret, og vi har alle sammen fået udleveret en iPad. Og det er der, alle vores bøger ligger på, det er den, vi arbejder på, og det er faktisk den, vores skole ligger på. Det er der, vi modtager al undervisning. Så det er et rigtig godt gymnasium. Her på Lyngby Gymnasium har vi et rigtig godt sammenhold, fordi vi også er et innovativt gymnasium. Så vi laver rigtig mange fysiske aktiviteter, hvor vi så også kommer meget tættere på hinanden, og der opstår sådan et rigtig godt tillidsbånd, som også gør, at vi får det rigtig godt socialt efter skolen.